Den 1. januar 2018 startede forsøgsordningen med medicinsk cannabis. Men hvad er lovligt og hvad er ulovligt? Hvorfor gør det legalt, og hvad kan det? Og kan der opstå et erhvervseventyr? Det vil vi finde ud af i denne udgave af Selskabsadvokaten. Den første gæst hedder Lars Thomassen, og fra at have været i reklamebranchen i mange år, står han nu i spidsen for det danske selskab Spectrum Cannabis. Spectrum Cannabis hører hjemme ved Odense på Fyn, hvor de er ved at lave den største cannabisplantage i Danmark. De næste gæster har lavet en hel række udsendelser omkring cannabis på Radio 24/7. Søren Rasted, som er en mand med en sag, har allieret sig med Jonas, som er en af de førende eksperter inden for cannabis. Og sammen vil de gøre os klogere på, hvad cannabis kan bruges til.